På den her kontrabas-instruktionsvideo, der vil jeg give mit bud på, hvordan bassen kan spilles til det berømte bossa nova-nummer Black Orpheus. I første gennemspilning, der arbejder jeg med bossa nova-bassen hen over akkorderne. I anden gennemspilning, der spiller jeg min fortolkning af melodien. Og i tredje gennemspilning, der improviserer jeg og bruger elementer fra melodien, de tilhørende skalaer og arpeggioer. Den grundlæggende skala, jeg arbejder ud fra, det er A-harmonisk bold.